Noget, som man tit støder på, når man arbejder med Python-koder, er, at man kan importere filer i Python. Og det vil jeg derfor gerne lige hurtigt vise i den her video, så du har en idé om, hvordan det fungerer. I det her tilfælde, der har jeg oprettet en fil. Inden for den fil har jeg skrevet den her funktion, som hedder udskrive noget. Og den printer simpelthen et stykke tekst, som hedder noget. Den her fil hedder test1, og jeg har gemt den i den samme mappe, som jeg nu skriver min nye fil i. Og jeg kan nu importere den her Python-fil inden for mit program, det vil sige, at mit nye program kan importere indholdet af det andet program, som jeg allerede har skrevet og gemt i en separat fil ved navn test1. Det gør jeg med nøgleordet import. Og så kan jeg så for eksempel udføre funktionen udskrive noget ved at skrive test1, som var navnet på filen, punktum udskrive noget, som var navnet på funktionen, som jeg har defineret inden for filen test1. Hvis jeg ikke har lyst til hele tiden at skrive test1, så kan jeg også give det her objekt, som det i grundet er, eller den her handler, et nyt navn. Det gør jeg ved at benytte mig af nøgleordet as. Så her skriver jeg for eksempel import test1 as t1, og så kan jeg så bare skrive t1.udskrive noget. Noget andet jeg kan gøre, det er, at jeg benytter mig af et stjernewildcard, så jeg kan for eksempel skrive from test1 import stjerne. Det der så sker er, at alt indholdet af filen test1 importeres, og Python lader nu, kan man sige, som om, at det indhold, som står i test1, nu også virkelig er skrevet i den nye fil, som jeg arbejder i. Så her kan jeg komme i problemer, hvis jeg for eksempel har en funktion i den anden fil, som har det samme navn som en funktion, som jeg har defineret i min nye fil. I det tilfælde kan det være et problem at arbejde med de her wildcards, men derudover så kan det være en god idé, fordi man undgår at benytte sig af at skulle skrive filnavnet og så punktum, eller skrive en forkortelse af filnavnet og så punktum. Det vil sige, at man sparer tid, og ja, det gør det bare nemmere at programmere.